Sander synes ikke, det er en god idé, tror jeg. Men Sander, du skal være min bugtrailer-dukke. Så lige om lidt, så mærker du min hånd glide langsomt ned ad ryggen på dig. Og så... Det er et børneshow, nu slapper du af, ikke også? Altså, jeg ved godt, hvad du tænker. Men det er altså et børneshow, ved du hvad? Sander, vi gør noget helt andet. Prøv at stille dig sådan her. Sådan der, og kig lige frem. Så nu gør jeg sådan her, jeg trykker dig her på nakken. Og når jeg trykker dig på nakken, så åbner du munden. Sådan der. Ja, helt op. Åbne, ja! Og så når jeg giver slip, så lukker du munden igen. Nu prøver jeg at trykke to gange sådan her. En, to. Ja, ja, det går meget godt. Så prøver vi lige stemme på. Er du klar til det? Ja. Yeah. Det er lige der en dårlig tysk dobbeltfilm, det her, gør det ikke? Scheisse. Ich den sehr geil. Okay. Jeg holder op med at trykke. Men det er sandt, jeg har en god idé. Skal du se her. Jeg har taget noget med. Jeg har taget noget med herovre. Jeg har taget sådan en her med. Prøv at se her. Wow! Prøv at se her. Den her, den skal vi lige have på her. Hvis du lige kigger lige frem en gang, skal du se her. Så tager vi den her på over næsen, sådan der. Ja, sådan der. Så, ja, og undskyld størrelsen, den er lavet til et menneskehoved, Sander, men vi prøver alligevel, ikke også? Nu har vi fået Sander herop, og nu skal vi lave et show med Sander. Nu skal vi finde på en rigtig god mandig stemme til Sander. Er du klar til det? Ja! Sander? Ja? Sander? Ja? Der blev jeg lidt overrasket. Det gjorde jeg også. Sander? Ja? Sander? Ja? Det er bare for sjovt. Vi laver om på din stemme. Nej, jeg kan godt lide den. Du kan godt lide den? Ja. Okay. Jeg kan også godt lide dig. Ej, Sander, prøv at høre, sådan er jeg altså ikke. Sådan er jeg. Okay, Sander. Det er bare for sjovt. Men jeg tror lige, vi skal varme lidt op. Vi varmer lidt op. Jeg synes, din stemme er en lille bitte smule høj. Ja, en lille smule høj, altså. Så prøv lige at gentage efter mig. Gør sådan her, og så frem med hånden siger du. La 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 la. Værsgo. La la la. Nej, du skal sige. La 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 la. Sander. Ja. Du modarbejder mig. Skide ligeglad. Du må ikke bande. Skide ligeglad. Sander, ved du hvad, Sander, jeg har en god idé. Ja. Ved du, Sander, nu står jeg lige og tænker på. Jeg skal tisse. Nej, ikke lige nu, Sander. Vi er lige midt i et nummer, okay? Nu er det for sent. Hvad for noget? Det klør. Hold op, prøv at høre her. Sander, jeg har en god idé. Nu står jeg og kalder dig for Sander. Ja. Hvis du vil gøre det, vi finder på et kunstnernavn til dig. Et rigtig, rigtig sexet. Godt kunstnernavn til dig, Sansa. Sexet. If you want my body and you think I'm sexy, turn on lady, let it show. Er du okay? Ja. Yeah. Okay, Sandra. Ja. Prøv lige at koncentrere dig. Det gør jeg også. Skal vi kysse nu? Nej, hold op, prøv at. Sander, hvis du vil gøre det, at vi finder på et kunstnernavn til dig. Ja! Så hvis nu du tænker dig op, prøv at tænk på et kunstnernavn, du gerne vil hedde. Tinke, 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 tinke. Godt. Mens Sander. Tinke, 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 tinke. Mens Sander. Tinke, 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 tinke. Sander. Ja? Vi kan ikke snakke samtidig. Nej, så går der heller ikke. Lige om lidt, så tæller jeg til tre. Tre? Ja, når jeg tæller til tre. Tre. Så skal tre. Hold nu op! Når jeg har talt til tre. Hold op! Når du har talt til tre. Nej, når jeg har talt til tre, så skal du afsløre dit nye kunstnernavn. Er du klar til det? Ja! Men du skal lige tænke på, det her kunstnernavn, du nu har fundet på, er noget folk herinde vil kalde dig. Rigtig, rigtig længe bagefter. Og du skal tænke på, han filmer det dernede. Og han kan finde på at lægge det ud på YouTube! YouTube, må han godt det? Yeah! Er du okay? Du ser helt... Okay, så du filmer. Det kommer på YouTube. Okay, mine damer og herrer. Sanders nye kunstnernavn fremover vil være 1, 2, 3, Trunte! Du kan ikke hedde Trunte! Skide ligeglad! Jeg gider ikke mere. Kan du vinke farvel til dem, der sidder dernede? Kan du vinke farvel? Hej hej! Til dem, der sidder dernede? Tudelu! Og til ham, der filmer dernede? Skiderik! Okay, så. Ved I hvad så? Skal vi så ikke give Sander Trunte? Undskyld, Trunte, en rigtig stor... Nej. Jo, nu skal du gå ned. Nej. Gå nu ned. Nej. Gå nu ned. Nej. Hvorfor ikke? Jeg har ikke danset endnu. Hvad for noget? Jeg vil gerne danse. Vil du gerne danse? Ja. Yeah. Hvad vil du gerne danse, om jeg må spørge? Hvad vil du gerne danse? Walk on Gangnam Style. Ja, jeg vil få ham i det, hvor jeg er
Fantastisk! Og Trunte, han reagerer fedt nok. Det kan jeg jo ikke gøre for. Men jeg har lovet jer, at I skulle møde en verdensklovn. Og nu, mine damer og herrer, er det mig med stor glæde at kunne...